Hej og velkommen til min første video. Jeg ved ikke om det er min første video, jeg ved det ikke. Det er 5 minutter. Jeg har ikke lige set det. Jeg ved det ikke. Men i dag, der vil jeg tale om, hvornår jeg startede min YouTube-kanal. Det var faktisk, når jeg var sådan 5 år gammel, når jeg var bare 4-5 år. Og så har jeg ikke lavet videoer, for jeg vidste ikke, hvilke videoer jeg skulle lave. Så har jeg slet ikke lavet videoer i 5, 6, 7, 2 år har jeg ikke lavet nogen som helst videoer. Så det er ikke sygt. Men lige sidst er det jeg gør det. Der er nogle ting, jeg passer meget godt på, for jeg kan falde. Jeg holder med min hånd, så undskyld, hvis I ikke kan se så godt nogle gange. Så bruger jeg at køre kun med en hånd. Lige nu, så ved jeg ikke helt, hvor vi er i gang med at køre hen, men jeg kører bare lige ud. Jeg ved ikke, hvor jeg kører hen nu. Jeg tænker, vi drejer nu. Og jeg kan ikke bremse ordentligt. Vi ses alle sammen derude. Jeg står den der om lidt. Jeg tænker, vi skal bare køre lidt videre. Så siger jeg det. Jeg skal ikke gøre det. Jeg filmer lige skævt. Jeg tror, jeg skal bare køre nu igen. Jeg skal bare lige se, hvordan de gjorde. Der er nogle drenge efter mig. Og de vil prøve nogle elcykler. Altså, jeg har også gerne en elcykel. Der er mange, der vil prøve den. Jeg skal lige tale lidt højere. Synes I, det er bedre? Ja, det synes jeg nok, ja. Altså, hvis de ser mig, så kører jeg bare imod dem og streger forbi dem. Lad mig lige se. Nej, det er det ikke. Jeg tænker, at vi kører ned imod min hus. Det er også. Ja. Jeg tænker, uden de når at se om til at de større. Uden de gør det, skal vi køre. Jeg kan også bare lige skubbe fra streg her. Jeg tænker ikke, at jeg skal det, og så er det bilernes vej. Lige her. Jeg tager sådan. Der, det er bilernes vej. Og det er der, det er så på vejen. Det var... Jeg tænker, der var det for den her video. Når starten laver det, jeg skal lige køre hjem. Jeg kan stoppe det. Jeg filmer lige. Ja, det er så ordentligt igen. Synes I ikke det? Ja, der kan der vej. Jeg skal lige dreje igen. Sådan der. Det var bedre. Jeg kan stoppe den her video. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal lave mere i videoen. Og det var det, jeg ville sige i den her video. Og husk at like og subscribe på min kanal. Vi ses.